Vi er tilbage med endnu mere kongerne af Premier League. I den her episode her starter vi ud med at have en kamp på udebane mod Wolverhampton. En kamp, der ikke nødvendigvis er en mega nem kamp, men som vi trods alt nok også burde få 3 point ud af alligevel. Kan vi helt ærligt, så er der faktisk ikke så meget andet for, end at vi bare hopper direkte ind i det. Holdopstillingen, ja, der prøver vi at køre den her lidt sjov her igen. Vi har altså keeper på mål, og forsvaret, ja, det er altså så Emerson på højre bak, Sandro på venstre bak og AC og Azpilicueta foran. Vi har Kante, hvad hedder det, Loftus-Cheek, Shoshino midtbanen, og så har vi selvfølgelig Dembélé, Higuain, Hazard op foran igen. Det holder hårdt. Der er snart transfervindue igen faktisk. Vi kan se, at vi er i midten af december her. Så snart transfervindue, formentlig tænker jeg vel nok, at vi skal ud og hente nogle forstærkninger. Og så får vi også heldigvis snart nogle spillere tilbage fra skade. Så kan det, altså, så skal vi lade være med at se på det her syn hver gang i hvert fald. At vi bare har sådan 5 spillere per kamp, der overhovedet ikke er i nærheden af fuld fitness. Men for nu så må vi nøjes med det her. I hvert fald, lad os bare komme i gang med kampen. Jeg har også bare knap 18 minutter spillet. Den der, den ligger rigtig godt til Higuain, og den går ind. Let's go igen. Altså, Higuain, hvor mange mål har han ikke lige scoret for os på den der måde der? Det er faktisk helt vildt. Lækkert hovedstød. Jens Bakke, jeg ved ikke engang, hvem det tager det for os. Var det Jorginho? Jeg tror, det er Jorginho. Så jeg synes, det har også rigtig, rigtig fint. Altså, kanonbold lige i panden på Higuain. Og den der, altså, den sidder der hver gang. Det er faktisk vildt nok, den gør det. Men man kan så også sige, ja, corner kicks og OP. Men stadig. Rigtig fin start. Nu er det Wolverhamptons tur til at få Jørgens Bak her. De prøver den sgu ligesom også, den der, hvad hedder det, mod den nærmeste stolpe. Får den klidet første omgang, men slet ikke godt nok. Og så er det så, hvad hedder det, Rota der. Ja, det er sgu ikke dårligt forsøgt i hvert fald. Jorginho her. Lækkert. Ja, ej, det der, det er fantastisk god en. Og så sparker han den bare 20 meter over mål. Det er ellers så lækkert lavet. Den der finte der, altså. Ej, hvordan. Jeg putter næsten ikke noget fart i den heller. Hold da op. Godt spillet her, Higuain. Ja, vi får den ud til Hazard. Det var også det, der var planen her. Videre til Alexandro. Lad os egentlig bare prøve sparket derfra. Det er ikke skidt. Og Loftus-Cheek. Okay, det er så et rigtig, rigtig heldigt mål, vi får der. Den falder på mirakuløst vis lige for fødderne af Loftus-Cheek. Men hey, altså, I'll take it. Rigtig god måde, vi kommer til halvleg på her. Lige at få en ekstra base ind der. Altså, den. Okay, det kunne ikke have været, altså det er bare 45 minutter scripting det der. Hvis det blev skåret mod mig, så havde jeg været mega pissed. Men heldigvis var det ikke sådan, så nu er jeg bare mega glad. I hvert fald, Loftus-Cheek kommer også på tavlen her, faktisk rigtig lækkert at se. Og så bliver der ført til halvleg lige bag efter os. Rigtig, rigtig fin kamp her indtil videre. Ikke fordi der er sprudlet med chancer, men vi har taget dem, vi har fået. Og det er altså også derfor, vi er foran 2-0. Så igen, for mig handler det om bare lige nu at sørge for, at alle de spillere, jeg har, ikke bliver kørt fuldstændig trætte. Så helt ærligt, altså, Gilmore, altså, jeg er fan. Jeg er fan af den knægt. Jeg skal se, hvem er mest træt af Jorginho og Loftus-Cheek. Det kan jeg faktisk ikke. Det skulle det. Ej, jeg tror, den ligger sådan forholdsvis lige. Så lad os egentlig bare tage en Gilmore i stedet for en. Jeg tror faktisk, vi gør det i stedet for Jorginho, fordi han har mindst stamina. Så det er nok ham, der bliver hurtigst sådan helt død, hvis jeg lader dem fortsætte. Får Gilmore i stedet for. Jeg ved, jeg har Barkley også, men altså. Ved du hvad, det skulle fedt at udvikle nogle talenter, specielt når vi alligevel er foran, og man kan tillade sig at gøre det, kan man sige. Så indtil videre er det det, vi nøjes med. Hvad laver vi der? Sejler fuldstændig ned i forsvaret. Come on, mand. Hvad sker der? Der aner jeg ikke, hvad jeg laver. Jeg har ingen idé om, hvad jeg laver. Og jeg har ingen idé om, hvordan fanden Jean Martino sparker den der ved siden af heller. Jeg sejler fuldstændig sejler ned i forsvaret. Der er vi rigtig heldige, vi slipper at sidde der med. Ikke at lukke et mål ind. Apropos det, 70 minutter spillet, pludselig godt få lavet en udskiftning med det samme igen, for at få, altså sørge for ligesom at rotere rundt, holde fitnessen op. Vi kan se Loftus-Cheek, han er ved at være godt brugt nu, så det giver nok måske god mening at sætte den Barkley i stedet for. Og ja, lad os prøve en Sancho i stedet for Hazard, lad os gøre det. Og så i øvrigt bytter vi lige rundt på de to også. Og okay, hold da op, det er godt taget med der. Nej, hvor bliver vi sat fuldstændig af der. Vanvittig redning af Kepa inde på stregen der, men sikkert et opspil af Wolves også. Oh well, sparker den op her. Må ikke han flørter af. Dommer, flørter af. Tak. Flørter sig her, vinder 2-0 over Wolverhampton. Og ja, det er sådan en. Det er hvad jeg vil kalde sådan en pligtsejr, I ved, hvor det er ikke fordi, at man bare sådan udspiller, udraderer sin modstander. Det er bare sådan, du ved, man går ind til kampen med det eneste mål, og man siger, at vi skal have 3 point her. Det er det, der sker, det er det, vi får.
og så er der faktisk ikke mere at komme efter. Så alt i alt, rigtig, rigtig godkendt præstation. Okay, det her det har jeg ikke vist jer før nu. Basically, i hvad hedder det, bestyrelsen i Chelsea fik jeg en meddelelse på et tidspunkt. Jeg tror det er i hvert fald en 2-3 episoder siden cirka, hvor de sagde, at de var faktisk lidt utilfredse med, at jeg ikke havde begyndt at gøre noget arbejde i noget talentudvikling. Så det jeg gjorde det off camera, fordi jeg tænkte ikke, det har nogen relevans til serien sådan rigtigt. Jeg sendte bare 3 talentspejdere afsted, hyrede bare det bedste, jeg kunne finde. Sendte dem afsted for at se, om vi kunne finde nogle unge talenter, fordi der er faktisk et krav, at vi skal have minimum 1 spiller fra vores akademihold op på førsteholdet. Så det er vi nok nødt til at prøve at se, om vi kan opfylde så vidt som muligt. Så igen, jeg sendte 3 afsted her. Der er ikke noget specielt. I kan bare se, at der er nogle unge spillere her. Hvad hedder det? Hvor man kan se deres potentiale. 78-94 for eksempel. Det er sådan forholdsvis godt. Det er det samme med det her også. Ham her potentiale, I kan se det ude i højre side, der hvor der står POT. Det er basically, hvor højt rated kan de blive. Og hans potentiale er kun 51-71. Så det er for eksempel sådan en, hvor man siger, ved du hvad, det kan vi ikke rigtig bruge til så meget. Ham her, igen, hans potentiale er 54-76. Heller ikke så godt. Men så har vi altså 3 her, der kan blive helt op til 94. Ham her kan kun så blive fra 70-94. De andre her fra 78-94. Så det er sådan nogle spillere, man måske gerne vil prøve at give chancen. Men igen, vi venter lige og ser med det. Jeg vil bare lige, hurtigt vise jer det i hvert fald. For lige at, egentlig bare lige fortælle jer, hvad jeg sådan gør behind the scenes. Igen, ikke fordi det har den største relevans til serien, men altså, hey, vi kan se igen her, der er måske et par stykker her, hvor jeg sådan lidt, det kan jeg ikke rigtig bruge til sådan noget. Generelt så vil jeg gerne have, at deres potentiale ligger på minimum 90, og det gør i hvert fald de 3 her, vi har tilbage nu. Skal vi lige kigge på den sidste også hurtigt, fra ham her, Fagan. Jeg har mig simpelthen sendt til Danmark, ja, det er rigtigt, jeg sendte en til Danmark for at se, tjek nogle spillere ud der. Vi kan se, der er i hvert fald, der er nogle stykker, der kan blive 90. Ham her, han kan ikke, så ham afviser vi. Ham her, han kan heller ikke. Og ham her, han kan heller ikke. Men de her 3, de kan også blive op til 90 i hvert fald. Så den beholder vi også for nu. Så igen, altså jeg vil se på det senere hen, om det måske bliver sådan, at det kunne være noget, der kunne være relevant. Så vil jeg selvfølgelig rigtig gerne tage det med. Men altså, igen, for nu var det faktisk bare lige for at vise jer, at jeg faktisk har gjort det her. Nok om det, vi har den næste kamp her mod Leicester. Holdopstillingen her, vi har Kepa på mål selvfølgelig. Miranda tilbage i startopstillingen, sammen med Spilicueta tilbage ude på højre bakken. Så kan vi AC og Alexandro på CB og Vesterbak. Kante CDM, som altid, surprise, kører bare lige fra start den her gang. Jo, det er faktisk fint nok, da vi skifter med en før mod Wolves. Så det er faktisk fint nok, også fordi selvfølgelig Loftus-Cheek var rimelig træt. Derfor giver vi bare lige spiltid fra starten her. Jorginho er blevet klar igen. Sancho får lov at starte den her gang frem for Dembélé. For det første var Dembélé træt, og for det andet, igen var Dembélé bare shit for os. Den herlige, han har været forfærdelig for os. Virkelig overraskende. Sådan er det. Werner får lov at starte op foran, fordi Higuain er træt, og Hazard, han får lov at spille hver kamp, fordi vi har brug for det. Igen, vi er meget tæt på et transfervindue, hvilket er rigtig, rigtig lækkert. Ikke ligefrem den bedste startopstilling, og man kan også sige, Leicester er faktisk er rimelig svært hold at spille mod, så jeg håber i hvert fald bare, at vi kan få det bedste ud af det. Nu må vi se. Det er lækkert. Det der, det er rigtig lækkert. Det der, det er super fucking heldigt. Sikke et ulækkert clownmål, vi scorer der til at starte med. Simpelthen for, er det, det var rimelig klamt. Oh well. Hazard kommer på måltavlen fra starten af her. Altså, ej, hvordan vi kommer i. Det der, det er rent klumpspil. Jeg vælger at lægge den af køligt til Hazard, da det var faktisk ikke rigtig mening, jeg ville det, fordi jeg vidste ikke Hazard, eller at Sancho kom i en så god position. Det var bare en ren refleks, jeg trykkede på det. Men altså, hey, det virkede. Hazard bringer os på 1-0 her. Ja, lortemål at score, men altså, hey, I'll take it. 1-0 til os. Ja, ved du hvad, lige præcis. Ej, sikke en lækker bold i dybden til Sancho. Den skal selvfølgelig prøves, den der Sancho. Sikke et spark. Hamrer den op på stolpen, der Sancho. Hvor er det ærgerligt, vi ikke kom på 2-0 der. Stærk spillet. Indlægget der. Til Timo Werner. Ah, Werner, der skal bare være kasse. Der skal bare være kasse der. Ej, det er godt spillet. Stærk spillet her frem til Marwan. Uff, okay. Er du gal et indlæg? Hold da op, der kom knald på det hovedside også. Halløj, bliver der fløjet til her. 1-0 til os. Forrygende start, vi kom frem til, men der er så blevet lagt en lille dæmper på det igen. Okay, ved du hvad, vi havde faktisk 2 rigtig store chancer bagefter, men Leicester kommer så også på her. De fik så godt nok også lige vist lidt tænder der, efter en halv time spil med det hovedside. Men igen, ja, jeg føler, vi sidder sådan forholdsvis godt på den.
Og igen, det handler sgu bare om at sørge for, at vi ikke får alle, at vi basically ikke kører alle vores spillere helt døde. Ham er så godt her, jeg kan skide godt lide ham faktisk. Så lad os egentlig bare... eller hvad der er, måske er det for tidligt. Måske er det for tidligt at lave en udskiftning. Vi kan også vente. Lad os vente os færdet. A few moments later. Okay, en meget chancefattig anden halvleg indtil videre. Gået lidt frem og tilbage, men der er ikke nogen af os, der kan komme til en afslutning. Så vi hopper bare direkte ind. Jeg har lige sagt, at vi ser, hvad der sker i anden halvleg. Og det næste i sætte er mig, der sidder i anden halvleg, skal til at lave nogle udskiftninger. Så ja, igen, Barkley og Sessions er begge to rimelig trætte, så måske giver det god mening. Og måske er det faktisk en rigtig god idé for os at spare Kante til det, fordi det er nok ham, der er vores vigtigste spiller. Det er ham, der spiller alle de store kampe for os, eller han spiller alle kampe for os. Så hvis vi nu måske sætter Jorginho dernede, vi ved godt, han kan spille den der registerrolle, og så sætter vi faktisk Scott ind i stedet for Kante. Tænker jeg måske, det kunne være en idé. Jeg ved ikke, kan ham her Taylor Cross, den måske spille højre wing, det kunne han sgu ikke rigtig øve bare. Fordi jeg kan godt prøve at få ham ind, men så skal vi til at ændre sådan hele formationen, og det er bare sådan et stort arbejde. Men måske er det det, der skal til. Vi gør det. Vi prøver en anden formation, fordi, altså, why not? Vi kører altså en 4-1-2-1-2 smal her. Hvis vi nu gør det sådan, vi har Jorginho selvfølgelig stadigvæk dernede. Vi kører Scott her, måske en Barkley sådan der, og så kører vi Sancho her, og så i stedet for Hazard, fordi igen, vi skal også spare ham. Han er sammen med Kante, også vores vigtigste spiller. Og så kører en Taylor Crossdale op foran. Altså, hvorfor ikke? Lad os prøve det. Ja. Yeah. Sikke en start, Taylor Crossdale. Skal han gøre det, Taylor Crossdale? Poha, god afslutning. Også rigtig gode, stærke hænder af Michael, der vi får indlægget igen. Sancho kommer til den. Har vi den stadigvæk? Alexander kommer ind her. Vi kan ikke få noget af den. Pis. Tæt på, at Taylor Crossdale laver en, altså, instant impact. Hold da op. Så bliver kurt til her. Scott. Videre her til Ross Barkley. Spillet en god kamp, Ross Barkley. Skal han lige have den mål også afslutning? What? En perle af Ross Barkley. Han har spillet en fantastisk kamp, den mand. Og så hopper han op, eller hopper han ind og laver det der vanvittige mål. Jeg tænker, ved du hvad, vi prøver at sparke. Det er sådan lidt akavet position faktisk, fordi han er sådan lidt bag bolden. Den der, hold nu op, hvor sidder den godt, Ross Barkley. Den skal vi altså lige have igen. Den er han står på. Og så laver han bare den der. Det er simpelthen så flot et mål. Ja, ved du hvad, det er godt kæmpet. Godt kæmpet at spille Quetta. Videre til Taylor Crossdale. Skal han gøre det til 3-0. Tæt på. Ej, det er godt spillet. Jeg læste det her. Skal det lige have en at gå hjem på indlægget der. Det er faktisk rigtig farligt, som det ligger. Bæreste rum der, men Ndidi får slet ikke ordentligt træf på den heldigvis. Det er fandme godt kommet op det der. Skulle måske lige en sidste en at gå hjem på her. Hvorfor ikke? Lad os prøve det. Jeg ved ikke, hvorfor dommeren ikke har ført af endnu. Det burde han måske have gjort. Oh well, I'll take it, hvis vi kan få en lille sidste chance ud af det. Godt lader os godt der. Indlægget bagerste rum. Det var fandme ikke dårligt forsøgt. Kommer frem til Jorginho, men... ja, for at lægge med ud af den. Dommeren fløjer af her. Vinder 2-0 igen. Vinder vi 2-0 her mod igen. Et rimelig fornuftigt hold. Så altså, rigtig fint sejr, vi tager her. Alt i alt synes jeg faktisk, altså igen heller ikke, der sætter vi os virkelig igennem. Det gik faktisk rigtig godt med den formation, vi spillede oven i købet. Jeg synes virkelig, vi kommer til gode chancer. Og jeg synes, at Werner har godt af at have en makker, fordi jeg synes ikke, Werner fungerer som aleneangriber, men når han har en makker at spille sammen med selv, en uerfaren spiller som Taylor Crossdale, selv det fungerer rigtig, rigtig godt. Så faktisk en virkelig, virkelig positiv, hvad kan man sige, altså virkelig positive ting at tage med fra kampen. Hey, perfekte nyheder her. Alessandro Florenzi er tilbage efter sin skade, og han kan begynde at genoptage træningen igen, hvilket vil sige, at vi kan også så småt begynde at implementere ham i holdet igen. Det er måske ikke sådan den vigtigste spiller faktisk, fordi jeg synes, selv ved forsvaret har vi haft rimelig gode... har vi sgu egentlig klaret rimelig godt, men altid lækkert at få ekstra spillere tilbage, altså virkelig, virkelig, virkelig positivt. Vi hopper hermed til den tredje og den sidste kamp i den her episode her. Vi har altså en kamp mod Watford på udbane. Jeg tænker, den her kamp her... nok den nemmeste i den her episode indtil videre i hvert fald, og når man tænker på, hvordan det går i de to sidste kampe, så burde det også blive til 3 point i den her kamp her, men nu må vi se. Okay, mine damer og herrer, vi prøver noget lidt anderledes den her kamp her, fordi igen, jeg synes, det gik rigtig, rigtig positivt før, da vi skiftede til en 4-1-2-1-2 flad, og altså, jeg ved godt, det er ikke fordi, vi skal prøve at fixe noget, som egentlig faktisk virker, altså det har fungeret fint, som det gjorde indtil videre, men jeg vil egentlig bare gerne se, fordi ideen er jo at få det bedste ud af mine spillere. Og det er jo, altså, det er jo det, jeg er nødt til at prøve på. Og det virkede til, at vi fik ved Werner ved at køre ham med to angriber op foran. Derfor er det altså også det, vi gør i den her kamp her. Vi kører så Kepa på mål, Miranda og AC nede i forsvaret.
glæder mig rigtig meget til, at jeg kan få en, komme ind og sejle en ny centerback. Det tror jeg, jeg kommer til at blive virkelig glad for. Emerson ude på venstre bakken, fordi Alexandro er sådan lidt træt. Så kører vi, se, her der tænker jeg måske, vi prøver igen en Jorginho her. Altså kører vi altså sådan en som Gilmore ind i stedet for Hov. Gilmore på midtbanen der. Loftus-Cheek sammen med ham også, som sagt, Jorginho CDM, så kører vi Dembélé offensivt, og så kører vi altså Werner Higuain op foran. Nu skal jeg bare lige se, om vi skal have Werner eller Higuain som den højre angriber. Okay, de er faktisk begge to, de er begge to højrebenede, 80'erne og svagt ben. Jeg tror godt nok dog, vi gør det med Werner. Kører ham over på venstre angriber. Fordi så får vi både, vi får givet en pause til Kante, og vi får givet en pause til Hazard i en kamp, som jeg forventer, vi vinder alligevel. Har Taylor Cross derinde på bænken også, så nogle gode muligheder her i hvert fald, og så har vi altså også Florenzi på højre bakken, fordi jeg håber, at vi kan få ham i spil lidt senere i kampen, bare så han kan komme ind og få lidt kampfitness igen. I hvert fald, jeg har snakket rigtig omkring den her formation, jeg tror bare, vi skal i gang med kampen. Ej, det er lækkert. Ja, perfekt spillet her. Higuain i dybden. Så skal den altså også være der, Higuain. Sikke en kasse. Rigtig, rigtig, rigtig lækkert sparket ind, Higuain. Og det er det, han kan igen. Higuain med målet her. Ved du hvad? Jeg er glad. Jeg er glad for det her mål her, fordi Dembélé, jeg har kritiseret ham meget. Retfærdigt kritiseret ham. Men den der aflevering, han stikker typen til Higuain, den er fandme lækker. Det er faktisk det, jeg tager mest med fra målet her. Det er altså, at vi lige får en assist fra Dembélé. Rigtig dejligt at se. Higuain selvfølgelig skuffer han ikke derfra. 1-0 til os. Ja, det er lækkert nok spillet. Faktisk Werner. Dybden her. Masser af pace. Det ved vi jo. Kommer ind her. Higuain har vi med inden foran. Okay, den kommer helt bag os i stedet for til... Jeg så ikke, om det var. Var det Gilmore det der? Det var sgu Gilmore. For afslutning af sted. Men det ligner Adrian, der får en fod på den måske. Eller var det en forsvarsspiller? Nej, det er faktisk ikke. Det er, okay, det er Adrian, der simpelthen tager en bold lige i smasken. Okay. Nej, det er godt taget. Halvleg bliver det ført til her. 1-0 til os. Fin første halvleg. Får presset fuld... Eller fuldhånd skulle til at sige. Får presset Watford i bunden her. Og det er os, der sidder på det hele. Hov, nu kommer jeg sgu til at sige counter. Ikke det, der var meningen. Det er os, der sidder på det meste. Det kan lige så godt afsløre med det samme. Ikke at I nok havde forventet anderledes, men ja, hvad hedder det, udskiftninger her. Jeg ser, skal være helt ærlig, jeg ser ikke grund til at lave nogen udskiftning for, altså sådan nødvendighed for det i hvert fald. Så jeg tror faktisk bare, vi fortsætter sådan her. Jeg vil sparke Watford her. Pereira ud at tage det. Indlægget får vi ikke lige clearet ordentligt i de første omgange. My guys, hvad sker der nede i forsvaret? For helvede, mand. Puha. Det kunne have endt galt, det der. I stedet for det også, der kører et kontra her. Ja, det er... Ej, hvor er det smukt spillet. Hvor er det smukt spillet, Timo Werner. Come on, Werner. Please ikke skuff den her gang. Og Adrian, han laver bare lige sit livsredning der. What? Han gør alting rigtigt der, Timo Werner. Afslutningen er perfekt. Okay, den kunne godt have været bedre, men stadigvæk rigtig god afslutning. Men Adrian, hvordan han var så hurtigt der. Hold da kæft, det har jeg ingen idé om. Okay, inden vi går videre, skal lige have lavet nogle udskiftninger her, fordi wow, hold da op, hele vores midtbane der er bare fuldstændig død. Okay, den er en god idé. I hvert fald, det giver meget god mening for mig at gøre, det er, at vi smider Florenzi ind nu. Er det ikke noget med, han kan egentlig ikke spille CDM? Okay, han kan spille højre ving. Jeg mente bare, han kunne spille CDM. Det ved jeg ikke, om det er noget mig, der bilder mig selv noget eller andet ind. For så havde jeg sat ham ind i stedet for Jorginho. Men okay, altså, så kan vi lige så godt bare tage ham direkte mand til mand. I stedet for at spille Quetta. Og hvad kunne vi ellers finde på? Scott ind i stedet for Gilmore? Ja, hvorfor ikke? Og så må den sidste nok være en Kante i stedet for Jorginho. Det er det, vi gør. Stærkt spillet. Kante her. Videre ud til Emerson. Ja, det er lækkert. Sætter ham fuldstændig forsvarsspilleren der. Indlægget lige i panden på Higuain. Come on. Kan vi vinde igen? Det kan vi faktisk godt. Timo Werner. Ja tak, Timo Werner. Han gør det. Let's go, man. Hvor er det vigtigt, vi får Timo Werner på, hvad hedder det, på tavlen her. Også langt om længe. Jeg kan ikke engang huske, hvor han sidst scoret mål for os. Hold da op. Er det igen lidt heldigt, vi får den med der, men det er faktisk Dembélé. Dembélé igen. 2 assists med ham, for ham, med den der nye offensive midtplads, han spiller der. Rigtig lækkert at se, når vi spiller 4-2-2 flad her, så begge vores angriber scorer, og Dembélé med 2 assists. Vi har ikke engang Hazard inden, Kante er kun lige kommet ind også, så det er faktisk virkelig, virkelig positivt at se. Det er sagtens noget, vi kunne fortsætte med at eksperimentere med. Stærk spiller Watford her, Pereira. Den der bold der, oha! Hold da op, et opbillede de får lavet der. Sikke en afslutning. Sikke drøn, han sender afsted også der. Men okay, det er også rimelig godt hold af Kepa.
Ja, lige præcis, lige præcis. Florenzi her. Oh, skal vi lige have et comeback-mål fra Florenzi? Oh, du er tæt på. Loftus-Cheek. Ah, okay. Loftus-Cheek. Det var en svag afslutning. Det var faktisk lige, vi fik tre assist i den billede, for det var ham, der stak, hvad hedder det, Florenzi i dybden. Og well, vinder 2-0, så vi har spillet tre kampe den episode her, og vi har vundet 2-0, 2-0, 2-0. Det må jeg i hvert fald sige, det er consistency, der vinder. Oh well, endnu en utrolig dominerende performance, vi sætter ind her. Watford, de havde ikke noget at komme efter i kampen, hvis jeg skal være herlig. Jeg synes, de laver nogle gode kombinationer her, der, men de bliver aldrig sådan rigtigt farlige. Så virkelig, virkelig positivt, specielt med den holdstilling, vi sætter med. Faktisk en virkelig god kamp. Oh well, vi er selvfølgelig desværre nødt til at stoppe den her. Vi kan se, vi har i næste episode her igen en kamp mod Crystal Palace på udebane. Burde være tre sikre. Det føler jeg godt, vi kan tillade sig at sige her. Jeg føler virkelig, vi er kommet ind i en god stime nu, hvor det bare fungerer. Der kører bare. Der er ikke så meget. Altså, I ved, at i starten var det klart, det var meget svært sådan at finde holdet. Det var meget svært for mig at spille på det niveau, jeg satte den på verdensklasse. Men jeg føler virkelig, altså lige nu er vi bare i sådan en god stime, og det kører virkelig bare, som det skal. Igen, jeg vil bare lige hurtigt for jer, der er interesseret i at se det i hvert fald, lige gå over kalenderen en gang her. Vi har, hvad hedder det, Crystal Palace næste episode, og igen, så åbner der sig op for det her transfervindue her. Virkelig, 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 virkelig spændt på at se, hvordan det kommer til at forløbe. Så har vi nogle cupkampe her, de skal selvfølgelig bare simuleres, hvis jeg skal være helt ærlig. Og så har vi Newcastle på hjemmebane. Vi kører, eller hvad er det på hjemmebane, det kan jeg jo, det er det. Og så har vi simpelthen en Carabao Cup. Det er faktisk semifinalen, okay, mod Stoke. Carabao Cup semifinalen. Okay, spændende. Bournemouth på udebane. Så det er nok det, den står på i næste episode. I hvert fald nogle kampe her i Premier League. Den her simulerer vi nok. Og så tror jeg nok også, vi simulerer den her mod Stoke. Vi ser, hvad der sker i hvert fald. Ellers kommer vi ind igen det her hårde program her til februar. Marts er der lige nogle kampe her, der skal afvikles. Det samme gælder april, så kommer vi til maj. Har lige sidst par kampe, inden at sæsonen så er slut. Så igen, der er lige nogle måneder endnu. Der er lige nogle kampe endnu. Der er lige nogle episoder endnu selvfølgelig. Men vi er godt på vej. Men for nu så er der også igen at sige en tusind mange gange tak, fordi at I som alle sammen. Tusind mange gange tak igen for den fortsatte support på serien. Jeg er rimelig sikker på, at den her serie nok også er noget, jeg kommer til at lave i FIFA 20. I hvert fald, hvis jeg får den support her. Altså, efter den support, jeg har fået indtil videre, er der ikke nogen tvivl om, at jeg skal prøve at give det et skud igen. Og hvis jeg fortsætter med at få bare mindst lige så god respons. Ikke engang bare halvt så god respons, næsten det lige før, mand. Altså, så skal jeg selvfølgelig nok gøre med den her serie her i FIFA 20. Selvfølgelig skal jeg det. Men igen, for nu er der ikke mere at sige end tusind tak, fordi alle sammen, hvis I nød videoen, så glem endelig ikke at gå ned og smid like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.